Er du også træt af dårlige efterskoler, og har du egentlig også lyst til at skifte til en bedre? Så prøv den fortryllende og eventyrsrige efterskole Cheselund. Vi har altid haft dygtige og talentfulde elever, der kan det meste. Vi her på efterskolen går meget op i sport og har linjer lige fra fodbold til kreativ, hvor vores elever er meget opfindsomme og begavede og igen talentfulde, og er meget dygtige til at holde orden og styr på sagerne og ja, også frække. De to smukke køkkendamer, Gitte og Bodil, har altid styr på køkkenet og laver altid god mad med god assistance for deres køkkenpersonale, som selvfølgelig gør, hvad der bliver sagt og hjælper til, når der skal hjælpes. Internettet er ikke noget at klage over her på skolen. Det er altid til rådighed og virker altid som det skal. For helvede, hvorfor er der internet? Ja, det ved jeg heller ikke, Mark. Men lad os se, hvordan en dansk team ser ud her på skolen. Ej, sagde han? Nej, det er løgn. Ej, hvad sagde du så? Ej, det havde jeg altså også gjort. Ej, ja, det havde jeg altså også sagt. Ja. Nå, men jeg tænkte også, at jeg ville nu fortælle dig nemlig noget. Ja, det er lidt ligesom internettet. Ikke rigtig noget at prale af. Skolen byder også på en hel del andre aktiviteter, såsom fodbold nede i hallen, hvis man har lyst til det. Skolen byder også på bordtennis, og der er ovenikøbet også en skilinje, hvor selvfølgelig kun de bedste skiløbere er på. Er Cheselund din næste efterskole? Find out today. Han er en dygtig fyr her i køkkenet. Han arbejder rigtig godt.